Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet. Hej Jes, så kunne vi være her. Hej David. Velkommen til parken alle sammen. Vi sidder faktisk, hvis vi vender kameraet rundt, og kan se græsplænen, grønsværen, banen, hvor det er foregået. Der er, de drøner rundt og slår græs dernede. De slår græs nu på mere eller mindre avancerede maskiner. Jeg tror, der er en 4-5 maskiner i gang dernede med at passe. Den græsplæne, som ovenfra set ikke så godt ud i dag, mens Victor Claesson, da du snakkede med ham, sagde, at den er bedre at spille på, end den ser ud. Så de spillerne har det godt dernede. Det kan jo også. Ja, de havde i hvert fald ikke behov for at skælde ud på græsset. Det havde de ikke, for vi vandt igen. Vi bliver lidt forsinket. Der skal lige lægge spillere ind og ordne, så det er jo billeder, vi har taget, altså mens vi var i gang hernede for lidt siden, som vi har med, for eksempel her. Jeg har ikke taget så mange. Darami og så videre, der scorer, Haukon, der scorer, og Mo, der er glad bagefter, Haukon, der er glad bagefter. Men det skal jo handle mindst lige så meget om mesterskabsspil, og yes, det var jo sindssygt spændende, at altså hele det her, der også foregik omkring stillingen, og hvem er med, og hvem er ikke med, og vi troede, Brøndby var ude, og både sektionen og nede og se, hvor op at køre, og så videre, så viser det sig, at det mål til Midtjylland, som sender Brøndby ud i mørket, det bliver underkendt af VAR, og så, altså høj dramatik. Og det var altså et mål til 4-3 i en kamp, der ender 3-3 over i Silkeborg, som betyder, at Midtjylland ryger ud. Nu ved vi jo fra Jonas Løssel, deres målmand, at det var alene dommer Putros skyld, ham der dømte den kamp. Det er klart. Det er klart. Det er dommerens skyld. Sådan er det. Men du og jeg, David, har jo fulgt den her fodboldkamp i parken, og hele det her 6 synkrone kampe på hver vores måde. Fordi du står med dit kamera og tager de der fremragende billeder nede bag den glimrende Viborg-målmand. Mål. Og jeg sidder oppe på øvre A. Jeg skal lige gøre noget. Ja, snakker bare videre. Jeg snakker bare videre. Vi ses. Skal du tisse? Nej. Nå, jeg ved ikke, hvad han skal. Men det, jeg vil fortælle er, at jeg tror, I har haft det på samme måde derhjemme, at sidde og følge de her 6 kampe. Jeg havde først proppet hovedtelefoner af mine små trådløse banditter ind i begge ører, men jeg synes altså ikke, det er sjovt at sidde og høre Liga, som spiller popmusik i øret af en kaliber, jeg ikke bryder mig særlig meget om. Men så ser en fodboldkamp, jamen sådan, og sådan noget, altså sådan noget, og med kunstnere, jeg ikke kender, og alt muligt, altså, der er ikke meget. Så er jeg tilbage. Nå, men det korte og det lange er, så jeg valgte i stedet for at bare få live score, du er ikke tilbage. Måske skulle jeg prøve at lave det her alene. Ja, prøv. Ja, så kan vi så se. Så spiser jeg noget slik imens. Ja, og slikket, skal jeg lige sige, det er nogle poser, som de rige har efterladt os. Det er jo TV3, der normalt er i det her rum, hvor vi er. Så der har men jeg valgte så at bare sidde på telefonen og så følge udviklingen i alle de her. Og der var jo masser af mål i de 6 opgør. Altså det var jo drama på samtlige stadions, inklusive de kun 2 af de 6 kampe, som jo egentlig kun i gåseøjne var turneringskampe, altså hvor det kun galt point, hvor der ikke var placeringer i de 2 nye henholdsvis nedryknings- og medaljespil på spil. Og det var den i Lyngby, der endte 1-1, og så var det vores kamp, som vi vandt 2-1. Ellers var det jo højdramatisk alle steder, ikke mindst i Nordsjælland, i Farum og over i Silkeborg. På 2 plastiktæpper, der var dramaet simpelthen højintens denne søndag. Og det var helt vildt at føle, fordi det jeg så samtidig gjorde, sikkert også mange af jer gjorde, det var, at jeg havde en live stilling på, og der fløj især Midtjylland og Brøndby ud og ind af top 6. Og på et tidspunkt var de, så vidt jeg husker, begge 2 ude. Og først herinde i parken i anden halvleg, der sætter arrangørerne, altså FCK, de 6 aktuelle i medaljespillet op på storskærmene. Jamen først i anden halvleg, ikke? Først i anden halvleg, ja. Jamen jeg havde radioen i ørene i første halvleg, og jeg skal lige høre, Jes. Der er dommerdrama i en af de kampe der, i hvert fald ikke det Midtjylland siger, at det er dommeren, der sender dem ud i mørket. Jeg har ikke set det. Altså jeg har ikke set sammendraget, det skal jeg hjem og se. At denne her kamp, der ender 3-3 i Silkeborg, hvor de skiftes til at føre. Og Midtjylland jo i lang tid, faktisk det meste af de 90 minutter, som jeg husker det efterhånden nu, er de inde nogle gange, altså med i top 6, så ryger de ud igen, og hver gang de kommer foran, er de inde. Og de er jo så også inde til sidst, fordi hvis Brøndby taber i Nordsjælland på et mål i overtiden. Hvis Midtjylland så havde scoret i deres overtid, det de får underkendt, at dommer Putros var VAR, så var det dem, der havde taget en top 6-plads, og så havde Brøndby ligget og rodet med Lyngby og Horsens og kompagni.
Og det er jo det, som deres målmand, altså Midtjyllands Jonas Løssel, er rasende over. Han er nu citeret for, at det er dommerens skyld, ikke kom i top 6. Det er en bastant melding. Og så kan man sige. Og det er jo en, han bliver straffet for. Altså, man må jo satme ikke. Undskyld mig. Nej, det er... Men ja, skal vi ikke lige konkludere på alt det her? Jo. Vi er nu i 22 kampe inde i sæsonen. Der er 10 tilbage. Der er 10 tilbage. Og hvilke 10? Mesterskabsspil til FC København, til Nordsjælland, til Viborg, til AGF, til Randers og til Brøndby. Sorte bliver Silkeborg, der med et point ender uden for top 6. De har endda en bedre målscore end de gule, så altså et point havde sendt dem derop. Midtjylland naturligvis kæmpe bet. OB, som du havde håbet på. Horsens, ikke så overraskende. Og Lyngby spiller, tror jeg, uafgjort i dag. Det er mod Horsens. De kom ellers foran, så er jo inde i noget andet slutspurt. Men altså et mesterskabsspil med nogle hold, som både Næs og Jæler selvfølgelig siger, det er gode hold. Nordsjælland ligger over os. Det er de farligste, tror jeg, Jæler siger. Ja. Næs, han siger, de er alle sammen farlige. Viborg er lidt farligere end AGF, som er lidt farligere end Randers, som er lidt farligere end de gule. Det bliver så farligt. men mesterskabsfavorit er jo FC København lige nu, hvis man ser på formkurven. Og apropos formkurven, prøv lige at kigge ned i bunden af den her stilling. OB Aalborg Boldklub, som har fået et point i 9 kampe. De har ikke vundet i år. De er altså det er fuldstændig. Der er de 2. ligger under Lyngby nu. Ja, de ligger under Lyngby og altså og ryger med stor sandsynlighed. Altså de er jo så de har jo 8 point op og de spiller som en pose lort. Så de er ude af Superligaen reelt. Altså det kan ikke blive anderledes. Og så synes jeg, at den næste kæmpe fiasko er selvfølgelig FC Midtjylland. Altså som har skiftet træner og rodet rundt og købt ind, og jeg ved ikke hvad andet, og investeret i brasilianere og Paraguay, jeg ved ikke hvor fanden de kommer fra, og de spiller dårligt, og der kom jeg til at sparke til, det var ikke så godt, til pinden der. De skal spille nedrykningsspil, få det lige. Hallo. Ja, vi skal lige have det rettet. Ja. Men må jeg godt lige, David, mens, altså det, hvis vi kigger hen mod dem, vi skal møde, altså de her 5 hold, Nordsjælland, Viborg, Aarhus, Randers og Brøndby, nu går han igen, så skal vi altså 3 gange, det er simpelthen Sjælland mod Jylland det her, altså der er ikke nogen fynske hold med. Det er 3 jyske og 3 sjællandske, og 3 fra, skal vi sige, Storkøbenhavn, Brøndby, Nordsjælland. Ja, Nordsjælland er sådan lige på kanten med Nordsjælland og Storkøbenhavn, men og så 3 jyske hold. Så vi skal lidt ud og rejse, og nogle gange skal vi ikke så langt. Vi skal til Silkeborg, vi skal til Randers, vi skal til Viborg. Vi skal ikke til Silkeborg. Nej, vi skal ikke til Silkeborg. Nej. Vi skal til Randers og Viborg i det der Jylland. Aarhus. Og hyggeligt. Aarhus. Ja, det skal sgu nok blive hyggeligt. Sindssygt god kebab. Ja. Man skal tage det hele med. Hyggelig stadion. Og må jeg også godt lige sige fra mit hjerte, du nævnte det selv, jeg synes, det er synd, Silkeborg ikke med. Jeg synes, de har spillet skide godt. Jeg synes, det er et hyggeligt sted. Jeg går lige deres træner. Jeg synes, det er en positiv klub. Jeg synes, det er ærgerligt, de ikke er der. Jeg har det jo sådan, at de 3 største byer i Danmark bør være repræsenteret i toppen af Superligaen. Det er Aalborg, Odense og Aarhus. Ups. Og i den her omgang er det kun AGF, som endelig har fået slip røven. København er lidt større end de 3. Efter nogle 3 næststørste byer, som endelig har fået slip røven op Aarhus efter nogle år, hvor det har set skidt ud. Så de er altså på ret kurs, efter man kan sige, at efter PC smuttet har det set rigtig, rigtig sløjt ud. Man må godt lige sige også om, altså hvis du ser stillingen, 6 hold, ikke? Men der er jo altså noget, der hedder point, som de tager over 1-1. Altså alle de point, vi har nu, tager vi selvfølgelig med over i de sidste 10 kampe. Og der er et voldsomt hul mellem nummer 1, Nordsjælland, som har 43, FC København, som har 42. Og så er der et spring og en målscore ned til 37 til Viborg. Og så er der et spring ned til 35 til AGF, 32 til Randers og kun 30 til Brøndby. Så det kan godt være, at brønderne er med, de er gule, men de er jo uden en jordisk chance for at blande sig i det sjove. Altså, de skal jo bare ind og i virkeligheden, hvis man kan sige det på den måde, hjælpe også ved at tage en masse point for de andre. Ja, det kan man sige, at det ved jeg så ikke engang, om de er kompetente til. De er i hvert fald blevet spillet ned i dag og været heldige med ikke at tabe tidligere i kampen, som jeg har læst referaterne. Men ja, som vi talte om inden kampen i vores optakt, så har det været et bemærkelsesværdigt en bemærkelsesværdig sæson, indtil været et bemærkelsesværdigt grundspil for FC København, fordi det har jo været todelt. Det er jo en halvdel, lidt mindre end en halvdel, 10 kampe under Jes Torup, hvor FC København taber 6 kampe og vinder 4. Og så er det altså et FCK-hold, som med et trænerskifte laver 3 uafgjorte og 9 sejre. Jakob Næstrup har et pointsnit. Det gik jeg forholdsvis meget op i mixzone, da vi talte med de forskellige personer. Ja, det gjorde du. 2,5. 2,5. 2,5. 2,5.
Men det er voldsomt. 2,5 point per kamp er fuldstændig urealistisk højt, og noget også, som Næstrup siger, det kan de selvfølgelig ikke fortsætte, det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan blive højere jo. Men jeg sagde jo her inden foråret, at hvor jeg sad og regnede på matematikken, og det så rigtig sort ud i forhold til farven, at FC København skulle have et snit på 2,56, hvis FCK eller hvis FCN fortsatte stilen fra efteråret. Det har de jo ikke gjort. De har jo smidt 7 point i de her 5 kampe, og det er jo super, super fedt. Det er super fedt, og FCN Nordsjælland er blevet menneskelige, og altså, nu spiller de reelt og får det antal point, som passer til deres styrke, men vi skal ikke glemme, i dag, som sagt, har de spillet Brøndby ud af brættet. De scorer godt nok først i 93 eller 91 deres 2-1-mål efter det brændte straffespark. Men det er et godt hold. Og det er, som Jæler der også siger, ikke kun fordi de fører ligaen med et point foran os, at det er dem, der er den farligste konkurrent. Og vi skal ikke bare sige, nu den her cruiset hjem. Vi skal altså spille 2 kampe mod dem. Det bliver ikke nemt. Nej, det gør det ikke. Og det er vel dem, vi skal frygte mest. Jeg prøvede at få de kære spillere og træneren også til at sige noget om, hvem der var farligst, hvem der var værst at skulle møde. Det er jo sådan noget, de aldrig er glade for. Vi kan jo se, de 5 hold, som ligger i mesterskabsspillet med FC København, har henholdsvis fra toppen 3 sejre, 2 sejre, 4 sejre, 2 sejre og 3 sejre i de seneste 6 kampe. Det er sådan en formkurve, hvor FC København jo har 6 sejre, og altså jo faktisk har vundet 8 i streg. Altså hvis vi skulle være glade, hvis vi skulle bestemme, så skulle vi helst spille videre allerede i morgen. Ikke? Altså fordi nu er vi inde i en stime, 8 på stribe og så videre. Så på den måde tror jeg, altså vi skal huske, nu der er 2 ugers pause på grund af landsholdet. Jæler der måske afsted til Helsingør i morgen. Og når det så begynder igen, nu er jeg også spændt på det, hvordan programmet bliver, det bliver sandsynligvis fundet på tirsdag, hvordan vi skal møde de 5 andre gange 2, så er der altså en form for nulstilling i det her. Altså der bliver restitueret i mange af klubberne, så altså, selvom de tager pointene med, så er der en nulstilling, og så tror jeg, at det der formbarometer godt kan ændre sig. Men der er jo ikke en nulstilling på den måde, at de hold, som er svage, de hold, som ikke har fået købt ind i tide, de hold, som måske har træner, der halter, det får de jo ikke ændret på 14 dage i en landsholdspause. Og der er jo, som du selv, som du var inde på, et stort hop fra Brønderne på 6. plads med 30 point op til Farum i toppen med 43 point, eller FC København i 42 med 42 point. Så der er jo en stor forskel, og det er vel, som det ser ud lige nu, det er vel Nordsjælland, altså, som jeg ikke engang synes har set skræmmende ud den sidste periode. Det er vel dem, der kan smadre det, som vi også var inde på i vores optakt for FCK. Jeg synes ikke, og så Viborg, kan man sige, byder os lidt op til dans i dag, men ellers så synes jeg, at vi skal, jeg synes, jeg går noget mere kæphøj ind til det her mesterskabsspil, end vi har gjort de sidste sæsoner, fordi der er ikke en Midtjylland for eksempel, som virkelig har, over en lang periode har været besværlig for FCK. Ja. Det, jamen, jeg og så er det et vingeskudt Brønderhold også. Fuldstændig, og som igen ikke har spillet specielt godt i dag, og i virkeligheden kun med i top 6, fordi de var heldige med de andre resultater, for de tabte jo som bekendt. Altså jeg er ikke imponeret. Altså Viborg i dag, fint, rutineret, disciplineret, men altså ikke skræmmende. AGF, dem kender vi jo, dem har vi meget godt styr på for tiden. Randers har vi haft lidt mere rod med, men de har også svinget meget den seneste tid. De er jo egentlig kun med, fordi de startede så godt. De førte jo ligaen på et tidspunkt. Og så er der Brønderne igen, som har ligget deroppe og sådan smuttet lidt op og ned. Men jeg synes, det der gør mig allermest rolig, det er i virkeligheden også meget af det, vi så i kampen i dag. For selvom vi kun vinder 2-1, og selvom man er sådan lidt, nu var den der igen, den der kun 1-målsføring, og vi giver den lidt væk til sidst, så synes jeg, at kampen mod Viborg i dag, den viser, at FCK efter Jakob Næstrup er blevet et helt, helt andet fodboldhold. Jeg synes simpelthen, der er så meget sundt og godt i det her hold. Og hvis jeg skal fremhæve en ting, så er det pres og modpres. Altså, de får aldrig ro. I lange perioder i kampene med Jes Thorup som cheftræner, så faldt vi jo sammen som soufflé, og vi blev skubbet i bund, som om vi var et ishockeyhold, der havde fået 2 mand smidt ud, og lå og rode nede bagved, og der var altså der var ingen mennesker på midtbanen, når de andre kom. Og de havde svært ved at spille sig ud af de der dårlige perioder.
Og når man ser i dag, hvordan når Viborg, bare Viborgs målmand har det, som så også kvejer sig af helvede til Haugrens mål, som er glimrende eksekveret af Haugren, så ser man, hvordan vores spillere dum, kommer som stempler, specielt Lerager og Haugren, og faktisk også Mo. Altså, de er så flittige. Og det gør bare, at vi både i pres og i modpres har generer og forstyrrer vores modstandere på en helt anden måde, end vi gjorde i gamle dage. To målscorer i dag. Haugren og Mo. What a god mål. Hvem kunne jeg gætte, at de ville score? Det kunne du. Fordi det havde du gættet. Respekt. Altså, jeg gider overhovedet ikke sige noget med held eller sådan noget. Du gættede på, at en af de to ville score. De scorede begge to. Det er også næsten fire. Nu er det ikke mandagstrænerne rigtigt, det her. Og jeg ved ikke, om vi har den stilling et eller andet sted. Men fedt at se sådan to unge fyre score. De var glade begge to bagefter. Ja, vi kan jo lige repetere, hvad Mo siger om sit mål. Han lægger sig jo blank ned og siger, at det var en aflevering til Lerager, for han ved, at Lerager godt kan lide at komme på fjernelse stolpe og lukke den ind. Han kom, altså han nåede sig ikke, og den fik måske lidt for meget retning til venstre, men der var til gengæld lige en målmand, der ikke nåede den. Så det var ikke meningen, han ville score, men det kom han til, men det tæller jo lige så godt. Det første mål, igen et resultat, selvfølgelig af en målmands lorte udspark, men en flittig Haugren, der er jo kraft af, at man løber, altså. Jeg ved ikke, om den mand bliver løn. Hvis han får penge per kilometer, så er han altså verdens rigeste fodboldspiller. Fordi han fiser rundt den lille, og det er så stort et cadeau til ham. Fordi det er den flittighed, der også gør, at han får fat på den der. Og så læg mærke til, at da han opsnapper bolden fra målmanden, så begynder han ikke at trække. Han lægger den stille, og så skruer han den, som om han nærmest havde en fjernbetjening ind i målet. Det er fandme godt gjort. Det er klasse. Jeg sidder og tænker på, om der er ændret på favoritværdighed hos Julibet. Det kan vi lige kigge på undervejs her. Et billede, vi har med os, ja. Yes, som er i den kedelige afdeling, det er det her billede, som vi har fået tilsendt. Og det er jo Diogo, der forlader parken på krykker. Jeg synes jo, det lignede en forstuvning eller sådan noget. Altså han spiller jo videre på den til at starte med. Jeg ser sgu mere noget knænåde. Ja, men jeg tror, nej, men hvis man kigger her, det kan være, du har et bedre billede. Så kan man se, at han har ikke sko på den ene fod, og han har sådan en skinne på forneden. Ja. Så det, jeg tror, det er nede, ja, det i fodled på en eller anden måde. Ja, nu er jeg jo ikke jeg har spurgt Næstrup, han ved ikke noget, siger han, og det tror jeg på. Så han ved simpelthen ikke, hvad der er sket der. Og det der billede, som Cornelius Gabe gjorde os opmærksom på, og vi har fået lov at låne på Twitter, tror jeg nok, det er, ikke? At Diogo på vej ud af parken. Jamen altså, han lægger sig ned på et tidspunkt, får behandling, spiller videre, og så lægger han sig ned igen. Ja. Og så, jamen altså, jeg tror også, det er en forstuvning. Og det er selvfølgelig trist, men jeg bliver også nødt til at sige, jamen jeg har lyst til at sige, at det er jo ikke nogen kæmpe svækkelse for vores hold, for heller ikke i dag, er Diogo der, hvor vi gerne vil have. Nej, det er jo dødboldsmanden, dybest set, ja. vi går glip af på den der måde. Ikke? Det er rigtigt. Også det Christian Sørensen er væk. Ikke? Så jeg synes, men under alle omstændigheder, så synes jeg godt, vi, altså jeg begræder alligevel, når der er nogen, der er skadet. Ikke? Jo. Der er simpelthen ikke vinderspil tilgængeligt hos Unibet lige nu for Superligaen. Ja, det er jo absurd. Det er lidt interessant. Det er jo absurd. Ja, det kan være, det kommer. Ja. Det er jo absurd, hvis vi begynder at spille FCK så lavt, når vi faktisk kun ligger nummer 2 og et point bagud. Men det er jo 7 sejre i streg, der gør det der. 8. Det er jo 8. Det er jo en vild formkurve. Ja. Og en træner med 2,5 i snit. Han er, som sagt, nu Næstrup, den træner i FCK's historie med det højeste pointsnit. 12 kampe er selvfølgelig ikke statistisk superhøjt grundlag, men det er dog alligevel ret markant. Det er et halvt grundspil, og det er alle holdene igennem. Så han har ligesom sådan været hele vejen rundt. Ikke tabt til et eneste af de andre hold i Superligaen. Og hvis nogen har sagt, at det bare er sådan en form for beginners luck eller almindelig chokeffekt ved et trænerskifte, som man jo tit ser, at når der kommer en ny træner, så går det godt i starten og spiller lort igen. Det er ikke sket her. Han er jo blevet ved og blevet ved og blevet ved med at vinde. Og hvis man så siger, hvorfor, er det jo ret tydeligt at se hvorfor. Vi snakker lige om det på vejen herinde, David, at det er jo ikke fordi, at Næstrup har sådan revolutioneret holdet og skiftet 8 mand ud. Altså, det er jo stadigvæk samme stamme, som Jes Torup kørte på, men de spiller bare på en anden måde mentalt. De spiller igen meget mere modpres med meget mere, jeg vil næsten sige, mod til at sige, fuck jer modstandere, nu kommer vi kraftedeme på den gamle FCK-måde. Det gjorde de jo ikke med Torup. Der var sgu for meget. Vi skal være forsigtige her. Vi fører
Og det, jamen, der, og, ja. Og så, og, ja, nej, jeg vil bare sige også til det, at jeg kan stadig huske, da Næstrup bliver udnævnt, at Niels Christian Frederiksen fra TV3 er ude og sige, at han skulle være sendt tilbage til akademiet, at de skulle have fundet, ja, en det anden. Det er bare dumt. Altså, det har han jo også fortrudt, tror jeg, fordi ja, Næstrup har også sagt, at han synes, det er respektløst, ja, også i forhold til talentarbejde, ja, af afdelingen, fordi han synes ikke, det er nogen, han synes ikke, det er nogen degradering at være i talentafdelingen. Men yes. Jamen, jeg kender godt Frederiksen, og jeg er udmærket klar over, at det der tror jeg ikke, han er, det er det fedeste, synes han selv, han har sagt. Nej. Men det viser bare lidt om, at det her med at tro, at det kun er tyske trænere på 92 kilo og 56 år gamle, der er dygtige, det holder bare ikke længere. Altså, han er 34 år, og han er knivskarp. Han er on fire. Og så er det altså, nu vi snakker det her grundspil, så er det jo altså præget af, at vi undervejs siger farvel til manden til højre, og i øvrigt også manden til venstre, den mentale træner, og men altså i særdeleshed Jes Torup efter 10 kampe i den her sæson. Det er sådan synd med det billede, ikke? Ja, men det er jo sådan lidt, man poster, når det handler om noget, der er sådan lidt øve, ikke? Jo. Og så kommer Næstrup til, og han er altså, jeg synes også, hans fremtoning i mixzone, han er kraftedme, han er ærlig og lige frem, og jeg prøver at prikke lidt til ham og få lidt overskrifter ud af ham. Det er jo rigtigt, og han siger, jeg gider ikke stå her, I får ikke nogen overskrifter. Han har også godt gennemskud også. I forhold til, ja, fuldstændig, i forhold til de her forskellige ting, vi har spurgt ham om i dag, han er ærlig, han er super cool, og han nyder jo spillernes enorme respekt, og så har han jo formået, at en spiller som Ankersen for eksempel ikke forgifter omklædningsrummet. Det er ikke, fordi jeg tror, at han nødvendigvis ville det, men altså han har formået, at nogle af de der tidligere nøglespillere, som ikke spiller, at de, der er ikke nogen dårlig dynamik eller noget omkring det der. Og det tror jeg kræver sit. Det er jo altså en spiller, som lå balanceret på kanten af landsholdet for et års tid siden. Ja. Bøjlesen er skadet, men er jo heller ikke med. Altså, det er jo det er en lang række nøglespillere, der er ude. Ja, og så er der jo stadigvæk de her spillere, som man kan sige vil være sikre starter på alle andre Superliga-hold, men sidder og varmer bænke her, altså Bergmann Johannesson, ikke? Som jo også har været ude på en pæn måde at sige, at det er en svær tid for ham nu, for han får stort set ikke andet end 7 minutter her og 12 minutter der, og er slet ikke i betragtning eller nær startelveren lige nu, for det er hans bedste ven nemlig, i stedet for nemlig Haukon. Men på en eller anden måde kan man mærke, at i Torups tid er der, som du også siger med Ankersen, og for så vidt kan man sige næsten også med Cornelius nu, som også er reserve i dag, selvom man godt kan spille. Altså der er en ro og en forståelse for det, der sker, selvom der selvfølgelig er nogle spillere, og det skal de, der pisses ud over, at de ikke får lov til at spille. I forhold til Diogo, så skriver Claus, lad nu Diogo falde til for fanden, og jeg er altså fuldstændig enig. Ja, det er også. Jeg synes, vi skal give manden tid, det skal nok komme. Han arbejder hårdt i dag, kan man se, og så videre, så det skal nok gå. Har du? Jeg er næsten på en vingummi i den her. Nå, det er godt. Vi må nok også lade være med at sidde og smaske, ikke? Så bliver Hilda sur. Hun kigger ikke. Hun ud af det med. Jeg tager to, slutter det. Okay. Ja, Diogo udgår. Den har vi været på. Parken var fyldt igen, havde han sagt. Igen, fuldstændig vanvittig opbakning. Selvfølgelig kunne fansene. Jeg håber, at den der tossede ingeniør, som var i Berlingske at sige, og i radioavisen også, at det troede man ikke, at han ikke man kunne, ja, få folk til at lade være med at hoppe. Han bliver selvfølgelig gjort til skamme, selvfølgelig kan folk finde ud af at lytte. Hvorfor spørger man også en ingeniør om, hvad fans gør? Det ved jeg sgu da ikke noget om. Nej, lige præcis. Jeg ved heller ikke, om han er blevet spurgt. Han har bare udtalt sig. Men 32.678 i dag, suverænt, og der bliver hoppet sporadisk, og det må der gerne. Det er ikke noget problem, så det gik fint. Men er jo altså en anden ting, der har præget det her grundspil, at der har været sindssygt mange fans både ude og hjemme. Viborg jo også i dag hernede, lige nede under, hvor vi sidder. En vild, vild opbakning. Lidt af kæbord hele lortet. Lidt irriterende til sidst. Ja, der skulle de være skredet. Altså, står og hopper og danser og synger i en halv time. Men som jeg hørte det, så sagde de faktisk, der Jakob Næstrup står nede foran og bliver interviewet af Discovery. Der synger de altså pænt til ham. Jamen, hvad sang de til ham? De sang et eller andet, jeg kan ikke stå jysk. Det kan være, de sang grimt til ham. Jamen, du kan høre på tonefaldet, at det var venligt. Altså, de snød os. De sang på jysk, ja, noget grimt, men i et pænt tonefald. Så måske svinede de ham til. Jeg kan ikke huske. Hvis nogen ved, hvad det var, så skriv det hernede under, hvad det var, Viborg sang til. Jeg spurgte Lineker fra Ligab på P4, og jeg tænkte, han er radiomand, han kan høre sådan noget, men det vidste han. Henrik Lineker Stolpe, det er et ikonisk navn i dansk fodbold. Okay. Hedder Henrik, han hedder Henrik Lineker Stolpe. Okay.
Ja, jeg kunne godt tænke mig at hedde Bent Frispark. Nu har jeg ikke det billede med, men undervejs i kampen, der tror Mo, vi ligger nummer et. Og han råber det ud til fansene, og så da kampen slutter, er vi jo desværre ikke nummer et mere. Nej, vi er faktisk nummer et. Vi er nummer et inden for normal spilletid. Nu er de tidligere færdige i farven, men efter 90 minutter, deroppe er vi nummer et. Mm. Stenogi spørger noget, som Carsten også spørger om her. Hvornår nedrykningsspil og mesterskabsspil bliver offentliggjort? Jamen, som jeg har hørt det, så skulle det være på tirsdag. Og jeg tror endda, at nogen har sagt tirsdag eftermiddag til mig. Det ved jeg ikke, om der er belæg for. Men det skulle altså være på tirsdag, at det blev offentliggjort, det her kampprogram for mesterskabsspil og nedrykningsspil. Nu spørger jeg virkelig dumt. Mm. Det kan godt være, du ikke ved det. Hvordan foregår det? Er der sådan en lodtrækning, eller kommer en repræsentant for alle klubberne, og så sidder de og forhandler om at møde hinanden ude og hjemme, fordi jeg vil meget, meget gerne. Og så har vi sikkert nummer 1 og 2 for sikkert lov til at spille sidste kamp hjemme. Jeg tror, at det er noget med, at man har nogle computersystemer til at matche alt det her, og så sidder man og kigger på, om der er noget, der er uhensigtsmæssigt, og der er jo alt det her med, at FC København og Brøndby, de skal spille i dagslys og alt muligt. Så først så skal man finde nogle datoer, og så skal man efterfølgende finde tv i tider. Så jeg tror ikke, vi skal regne med, at vi får måske de første tre kampe eller sådan noget på tirsdag fastlagt. Ja. Og så ellers så får vi kun datoer. Jeg vil også godt vide resten af den her pose millionærmix fra Nørregade, at vi spiller ikke første kamp mod Nordsjælland. Det har jeg ingen holdning til. At man kunne finde på at lægge et opgør mellem... mellem Nordsjælland og FCK, forholdsvis sent i mesterskabsspillet. Ja, det kommer ikke til at blive kamp nummer 5 og 6, det vil undre mig meget i hvert fald. Jo, for vi er kun 6 hold. Ja, men det bliver ikke kamp nummer 5 og 6, det vender jo. Først så spiller man mod alle 5, og så vender det den anden vej, og så spiller man igen. Så det bliver ikke inde i midten af mesterskabsspillet, de kampe ligger. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, der kommer en kamp mod Nordsjælland mod slutningen af mesterskabsspillet. Vi skal møde dem to gange. Ja. Du kan da ikke møde dem to gange til sidst. Vi er nødt til at møde dem. Først møder vi dem alle sammen 5 gange. Ja, i løbet af de første. Jeg tror, vi møder dem i kamp 3 og i kamp 8 eller sådan. Okay, men vi er enige om, at vi møder dem inden for en af de første 5. Ja, det er klart. Sådan. Ja. så langt, så godt. Så det skulle komme på tirsdag. Ja. Og så derefter 2 ugers pause. Og det er jo beklageligt, at vi skal nøjes med at se landshold. Ja, det er jo nu, der er 2 ugers pause. Ja, og Finland der er, skal derind. Finland. Ja, men jeg synes faktisk, det er rigtig fint med Finland, fordi de var... De var kæmpe champs, de finske fans, og hæppede på Christian Eriksen, da han lå og havde hjertestop. Var en fin dynamik. Vi talte med landstræneren om det forleden dag til udtalelsen, og han ville ikke rigtig, nej, det troede han, der var ikke noget der. Og sådan noget. Men jeg er sikker på, at der bliver noget der. Jeg tror, at de danske fans igen vil hylde finnerne for deres optræden i den kamp der. Og ved du, jeg også tror? Jeg tror, at vi har jo 2 spillere med, altså udover dem, der er i udlandet. I øvrigt var Jonas Vind ind og kigge der i parken. Jeg tror ikke, Mo starter inde mod Finland, men jeg tror, Jæler starter inde. Ja, for nu VK jo. Han er over den anden side. Ja, han er over den anden side, ja. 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 Jeg tror bare, altså, hvis Hjulmand skal se på, hvem der er Danmarks bedste højre bak lige nu, og mod et hold, som ikke er skræmmende, ja, hvor vi skal spille fremad, så er det simpelthen en no-brainer at sige, Jæler skal med. Prøv lige at se ham i dag. Altså, han løber jo rundt som om, han har fået en bold på stranden, og der ikke er nogen mod ham. Altså, han vinder jo meter, og han tager sine sving både til højre og venstre. Han spiller jo som om, han ikke har bestilt andet i 30 år. Det er jo helt umuligt, for han er kun 19. Men altså, jeg synes selvfølgelig, han skal starte. Jeg kan ikke se noget argument for, at den lille teenager ikke er i startopstillingen på min fødselsdag mod Finland. En af kampene måske, i hvert fald. Jeg tror faktisk, det er en kunststofbane mod Kazakhstan ude, og det giver også et eller andet der omkring, hvem han vil bruge og hvem han ikke vil bruge. Jeg kan jo ikke sige, der bliver spurgt meget om græsset i dag. Nogle af vores kolleger spurgte i mixzone, hvad spillerne og træneren synes om græsset. Men banen er jo fin, men har de der pletter rundt omkring, men jeg synes faktisk, den var blevet lidt pænere. Og vi kan jo se nu, at dernede, de lægger plastik ud over, og så er de ved at vande den. Jeg forstår ikke rigtigt det der med at vande den, og så lægge plastik på, men det er der forhåbentlig nogen, der har styr på. Nej, det kan vi se lige nu, der er ligesom med 2 striber plastik nede i den ende, hvor Mo scorede. Ja. Det er rigtigt, og så er der blevet der sprøjtet vand. Men yes, hvis vi lige skal vende tilbage... Og så kan jeg lige sige, at den der bande om bagved, som Mo brød og smadrer, den for hørkram, den er stillet op igen. Det gjorde det var ikke nogen blød bande, sagde han. Nej. Så det var altså... Det var voldsomt. Mo er banderelateret. Nej.
Det var det, der hedder en fartjoke hjemme hos mig. Nå, jeg prøver at Fabrizio at finde det der hos Julibet. Men Jes, kan du ikke lige prøve at sige noget om, du har skrevet, vi favoritter. Kan du ikke prøve at sige noget om den der FCK-favoritværdighed? Altså til guld? Ja. Jamen, det, altså man kan sige, at om vi så havde ligget nummer et, hvad vi var lige ved, eller kun som nu i gåseøjne nummer to med et point bagud, så har jeg fornemmelsen af, i forlængelse af det, vi snakkede om før, at Nordsjælland, altså FCN og FCK, er de to bedste hold af de seks, der skal spille om guld. Og hvor kun tre eller fire af dem har en reel mulighed for det. Men det er de to bedste, og jeg tror faktisk også, at Nordsjælland tager mange point på de fire andre, og vi tager også en helvedes masse point mod dem. Så derfor kan det her mesterskab til en vis grad godt blive afgjort af de to kampe, den i Farum og den her inde i Parken, mellem Nordsjælland og København. Og jeg tror ikke, vi bare skal sige, nu den hjemme, og dem slår vi. De er gode, altså de har trykket Brøndby i bund i dag, og de har også de her to ugers pause til lige at puste ud, efter de i nogle uger har set os komme nærmere og nærmere og nærmere. Så kan de sige, at status i dag er, at vi er stadigvæk nummer et, vi har et point, og det er altså en position, de ville have betalt mange penge for, inden sæsonen startede. Og nu skal de ligesom vende sig til den, og derfor tror jeg, også med de formkurver, de andre fire hold har, at vi er favoritter, fordi vi har større chance for at få 4 eller 6 point mod dem. Mod Farum i forhold til alle de andre. Mod Farum. Og det er det, jeg mener. Hvis vi får 4 point mod dem, så har vi jo hentet dem. Ja. Så har de kun fået 1 point. Ja, så ligger vi nummer 1. Ja. Og så handler det bare om at skrave til os i de andre kampe og nøjes med at spille en jysk kamp uafgjort, eller helst vinde hele lortet. Men det gør vi jo måske nok ikke, vel? Det kan da godt være, den lige smutter en gang. Ja. Og det skal der være plads til. Selvom man har Næstrup. Jeg kan simpelthen ikke finde Superligaen lige nu. Nej, men den er også, den ligger stille. Ja, det er det. Nå, det er det der betting, du kigger på. Jeg er meget nysgerrig efter, hvordan det ser ud med favoritværdigheden. Ja. Virkelig, altså. Men det kan... Men så lad mig lige nævne, at vi jo også, og vi er lidt i tvivl om, der var tre af vores spillere, der fik gul kort i dag, nemlig Victor Claesson. Det var vist kun de to, der var. Ja, altså som vi hørte det lige, så er Claessons så mild i pointen, den, hvor han holder en Viborg-spiller fra at være tæt på at slippe fri foran feltet, mens Jelert har så mange point på kontoen før i dag, at han er med sikkerhed i karantæne, det sagde han også bagefter. Bortset fra, at de jo vil anke den, så det er der også Jelert, nogen, der skriver her, at han håber, at den vi får medhold i en anke. Ikke? Det tror jeg ikke, den gør, fordi det er alt trods alt en vurdering. Det er jo ikke sådan en fejl, fordi det dommeren vurderer, det er, at Jelert, at det er farligt spil, når han i en bold holder sin fod lidt frem. Jelert siger selv, han trækker sin fod tilbage. Han får den jo for farligt spil. Og hvis dommeren har vurderet, at han har været en lille smule hensynsløs, hvad han ikke selv synes, han har, så tror jeg ikke, man kan anke den på plads. Og så er der Vavro, der er jo næsten traditionen tro, fik en advarsel. Og han er også i sådan noget pointfar. Claesson skulle slippe denne her gang. Og det er fint, men altså uden Jelert, det er jo også noget skidt. Ja, til gengæld, det vil gøre lidt naller. Til gengæld, så hvis vi nu snakker om, hvem der ikke var med i dag. Altså, for det første var Falk jo ikke med. Han har haft sådan et lille tilbagefald på sin den kendte skade, der har generet ham. Og det skulle være et lille tilbagefald. Det skulle være et lille bit et, så han skal også, han er jo ikke på landsholdet, han er sikkert klar igen, når vi lukker op for guldspillet. Og jeg vil sige, at jeg synes stadig, Klim spiller glimrende, men jeg synes, at Falk kan noget lidt længere bagved, som vi også kunne have brugt i dag. Nemlig at opspille lidt der bup-bup-bup mellem Vavro og Kutulava ud til bakkerne. Der sker det mere, når Falk er der til at spille rundt. Det ved jeg godt, jeg står lidt alene med. Eller hvad? En hel masse ting. Han trækker benet tilbage, er der flere, der skriver omkring. Det tror jeg. Jamen, jeg tror bare ikke, man kan anke sådan en. Altså, det er jo ikke en... Nej. Det er jo ikke en klæden obvious ting. Prøv at høre, vi har snakket lidt omkring det her med grundspillets profiler. Ja! Hvem har været profiler i grundspillet? Altså, er det hele året? Det er hele sæsonen, 22 kampe. Kamil Grabara. Ja, det er en af dem. Jeg har skrevet... Skal skiftes til at sige en? Ja, det kan vi godt. Så siger jeg Claesson. Enig. Så er det dig. Jamen, nu kan jeg ikke engang huske, hvornår Jelert egentlig kommer ind. Jeg er jo, altså lige meget hvad Jelert gør, så synes jeg, det er fremragende. Udover det, alt det, han gør godt. Altså Elias Jelert. Det ved godt, han er blevet endnu stærkere her efter jul, efter nytår. Så siger jeg Lea. Enig. Så skal du sige en. Mo. Jamen Mo. Hvor meget har Mo været med?
Hvor meget Mo har været med? Han er med. Mo har fandme været meget med. Han har været hele sæsonen, der er han jo ikke. Ja, man har været en kæmpe profil her til sidst. Ja, jo, til sidst. Jamen, altså foråret. Og i efteråret. Jo, men jeg prøver at sige over hele strækken. Og vi har kåret Mo nogle gange til Man of the Match. Altså efter nytår har han jo, der er han jo den bedste, eller en af de to-tre bedste. Men over hele sæsonen, der har det ikke været lige strålende. Det kan det heller ikke for en mand på hans niveau. Halvdelen af den har det, synes jeg. Ja. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde vores Man of the Match her. Har du sådan en med dem alle sammen? Nej, ikke alle sammen, men en del af dem, tror jeg. Men mens du finder dem, så vil jeg sige, hvis man så kun, og de kommer der alle sammen, lige hurtigt, David, sige, at hvis vi kun tager efter nytår, altså her foråret, så er der fire spillere, som jo også hele tiden har været Man of the Matches, og det er Kamil Grabara, det er Elias Jelert, det er Mo Darami, og så er det Haugon. Corner har vi faktisk også haft med som endet. Ja, og Klaarsson. Vi har haft Rooney, Klaarsson, Lerager, Mo en hel del gange. Ja. Og Pep, for det ikke skal være løgn. Ham har vi lige været at glemme, ikke? Nøj, lille. Ja, kan det passe? Er han med den her sæson? Ja, det var han. Ja. Lige i starten. Ja. Lige i starten var der et derby. Ja, så var vi ikke gode nok. Nå, yes, jeg er fuldstændig blæst nu. Det har været nogle vilde dage. Det har været en vild tid. Det er jo et FC København heldigvis i altså som fortsætter. Jeg vil sige, jeg har snakket ekstremt meget om den her opadgående kurve. VK også, ja, UE. Det er fuldstændig rigtigt. Ham havde jeg også skrevet på. God, det har været den der opadgående kurve. Jeg vil sige, at hvis vi snakker om kurven, så altså, det er jo ikke sådan, man sidder og ryster i dag, men det er mindre overbevisende i dag, end det har været i nogle af de andre kampe, synes jeg. Jeg synes, de der perioder, jeg synes ikke, altså havde de fået et straffe eller en dødbold til sidst, der var gået ind, altså det var tættere på i dag. Og i og med, at vi scorer to mål, nu vil jeg lige ved at sige kun to mål, i forhold til 7-4 i de sidste to kampe, ja, så er vi jo også mere sårbare, ikke? Jeg synes, du har ret i, at set over de seneste 5-6 kampe, var det her ikke den bedste. Og, men det var, så må jeg huske, det var bedre end første halvleg i Horsens, så spiller vi lort, ikke? Til gengæld spiller vi strålende i anden halvleg, i hvert fald i 10 minutter. Så det gode ved kampen i dag er, at vi jo ikke for alvor bange for det. Altså vi er jo ikke for alvor presset, vi bliver ikke rystet, der går ikke turbulens i forsvaret og alt det her uro. Det var der faktisk ikke. Det var dumt, at vi lod dem score, og de kommer på 2-1, men igen, som jeg sagde tidligt i den her søndagstræner, jeg skal kalde den, at de her udfald, det her soufflé-fodbold, vi havde i Torps tid, hvor holdet sådan fuldstændig, altså som de selv ikke kan forklare, bryder sammen i halve timer, det er slut. De spiller set stadigvæk. Værst jo i Brøndby, det derbykast, det husker jeg stadig, altså med rædsel. Selvom spillede hvor vi skvatter fuldstændig sammen, ja. Ja. Men det var bare rigtig, rigtig grimt, ikke? Jo. Der så det ud som om, at de simpelthen netop ikke evnede det der med at spille sig ud. Noget af det, som Nesa har talt meget om, at det er det, de kan nu. Det er det, de har øvet sig på, og det er det, de kan. Og det er jo skræmmende for en modstander, når de viser, at det kan de. Fordi ja, så ved modstanderen selv i tit korte perioder, hvor vores modstandere har overtaget, der kan vi spille os ud af det. Ikke? Og der er jo meget som Nes også selv i talesætter, så da du og de andre snakkede med nede i Mixzone, det er den her respekt for de andre. At der er en, altså jeg tror sgu, selvfølgelig ikke spillerne har siddet og tænkt, at de andre hold spiller dårlig fodbold eller sådan noget, men Nes tror bare formået at indgyde en respekt i det her hold, så de er klar over, at de bliver nødt til at spille på fuld skrald og være meget flittige hele tiden og ikke undervurdere modstanderen. Det ved jeg godt, det er jo ikke verdens første træner, der har fundet på det, men han har fået det ind i hovedet på dem, så de spiller med ydmyghed og med flid. Mm. Der er en, der spørger til det der med, at du kaldte Bo Mo banderelateret, fordi han ramte ind i banden, og lad os bare understrege, at Mo er ikke banderelateret. Jeg ved ikke, om ham, der skriver, han rent faktisk mener det, man ved aldrig. Morfar-joke, 100%. Det var en morfar-joke, fordi Mo ramte banden på banen. Hørkram, itavisk hørkram, vi kan se den hernede, fordi jeg ved godt, at det var ikke mit livs vildighed. Har vi talt om alt det, vi skulle tale om i dag? Nu, yes. Det tror jeg. Jeg er også fuldstændig blæst i hovedet, så måske skal vi bare så småt runde af. Og der er heller ikke rigtig, som jeg lige kan se, der nogen spørgsmål. Jes fik desværre sit ønske opfyldt. En modstander, der vil gøre alt for at slå os, og en masse ballade, siger Jan omkring Brøndby. Nå, ja, altså... Ja, det der med balladen, der har jeg lidt sådan... Det skal vi jo ikke, altså... Det har jeg jo aldrig sagt. FC København har jo faktisk
FC Københavns fans har jo holdt sig ude af det der i mange kampe i træk. Jeg vælger at tro, der ikke bliver ballade. Men Jan, jeg kan godt forstå dig, og Jan, jeg kender Jan og ved, at Jan er en god fyr, men jeg kan godt forstå tanken om, at det er pisse ærgerligt. Jeg synes, at jeg var topglad. Der var jo en fed stemning nede ved sektionen, da Brøndby ikke var med, og de var blevet slået ud, og nu er de så med. Og det er sådan lidt, det var det eneste, jeg synes var, efter kampen. Jeg sagde, og det vil jeg godt understrege, hvad jeg sagde, da vi sendte i formiddag, David, det var, jeg synes, det er sjovt, hvis Brøndby ikke kommer med, men jeg synes også, der er en kvalitet i, at de kommer med, fordi de opgør er jo nogen, vi elsker. Det er det største opgør, det er derbyet mod Brøndby, og på en eller anden måde, så er det i hvert fald ikke sådan, jeg er ked. Hov, nu kommer jeg til at sparke til det igen. Jamen, det kan sikkert gå. Fucking utroligt, mand. Jamen, jeg har slange ben. Det har da bare sin charme, at der kommer en søndag herinde i parken, hvor vi skal vinde ud af Brønderen, og hvor vi har muligheden for at vinde 5-0, fordi de spiller dårligt. Altså, det er sgu da sjovere, hvis vi havde fået... Nej, jeg er helt uenig. Nej. Jeg synes, det allersjoveste for mig, udover når de hæver pokalen til slut maj, start juni, det ville være, hvis Brøndby ikke var kommet i top 6. Jeg har slet ikke noget at hygge mig med, at Midtjylland ikke er kommet. Og det synes jeg er sjovt. Jeg kender gode folk derovre, og jeg vil vente et par dage, før jeg skriver jokes til dem, for jeg tror ikke, at de er i humør til det lige nu. De skal jo så selvfølgelig gå efter den her forløse 7. plads. Vores egen Cornelius Skabe begynder at skrive, at det er sjovt, som folk tænker, nu er grundspillet forbi, nu må der være nyt om Sørensens skade. Altså det har jo hele tiden heddet 4-6 uger, og det som jeg sådan lidt har hørt i min høresnegl, det var, at han selv på et tidspunkt forventede, at han ville være klar til starten af mesterskabsspillet. Så jeg vælger, med mindre jeg hører andet, og tro, at han er klar om 2 uger, når vi skal spille. Og han var inde i dag, han gik fint rundt på begge sine fødder. Ja, ja, ja. Så skal han bare løbe og takle og skyde. Og kunne I så ikke lige derude, inden vi runder af om et øjeblik, lige skrive jeres top 3 i kommentarsporet her. Hvem ender 1, 2 og 3 i Superligaen? Skal vi gætte det? Og vi kan jo altså lige igen opsummere, hvordan stillingen ser ud. Vi har den her et eller andet sted. Bum, bum. Bum. Skal vi også gætte det? Jamen, vi kan også godt. Skal vi gætte sådan lukket gæt, eller hvad er en lukket? Jamen, jeg sidder faktisk og kigger på det nu. Ja, så I må gerne lige skrive holden her, hvad I tror. Skal jeg sige, hvad jeg tror? Jamen, du må godt sige, hvad du tror, Jes. Jeg tror, den stilling, vi har nu, ikke forbliver sådan, men at nummer 1 og 2 bytter plads. Jeg tror, Viborg får bronze. Jeg tror, at Nordsjælland får sølv, og FC København får guld. Ja, og det vil jeg også umiddelbart have sagt. Og jeg har også skrevet både OB og OB, som jeg tidligere... Så for at det ikke bare bliver kedeligt, så vil jeg sige, at jeg tror, det ender FCK, Nordsjælland, AGF. Og her der skriver folk FCK, Viborg, FCN, FCK, FCN, Randers, FCK, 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 siger Kasper Hansen. Det er stærkt. FCK, AGF, Randers, FCK, FCN, AGF. Der er jo en tendens til, at folk, der er Peter Pam for eksempel, som altid følger med, og tak for det, Peter, han har jo helt skrevet Nordsjælland ud af ligningen, og det synes jeg er fantastisk. Og Uri siger FCK, I don't care, still don't care. Det er stærkt, Uri. FCK, Nordsjælland, AGF, FCK, FCN, Viborg, KGB. Der er bred enighed om blandt vores seere, at FC København tager guld. Og det er, venner, bare 10 kampe, 10 spændende kampe, så er mesteren fundet i Superligaen 22-23. Så er det spørgsmålet om, bliver det her afgjort i sidste runde, eller kan vi hive den hjem? Jeg tror ikke, det sker før næste eller tredje sidste, hvis vi cruiser videre. Men på den side har vi jo altså siden jul hentet, hvad er det, 10 point og en målscorer på fucking Farum. Altså der sker ting, man ikke altid regner med. Ja. Så her modsager jeg mig selv for en gang skyld. Ja, og altså man kan sige, hvis FCK fortsætter det fantastiske spil, de har præsteret under Næs, så er de mestre, når der er 3 runder tilbage eller sådan noget. Ja. Men nu må vi se. Altså nu kommer der også en pause. Vi fik ikke spurgt Næs om det, men jeg tror også, han trænger til lige at komme på sofaen og puste ud. De skulle også have noget intern strategiseminar og sådan noget, hvor han også indikerede, at så skulle de nok også have en god middag og noget vin bagefter. Ikke? Fordi jeg tror, alle er kogt i pæren.
Men vi fik ikke spurgt ham, om han gerne ville have fortsat, for det kunne jeg godt forestille mig. Det er et lidt ærgerligt tidspunkt at holde pause. Ja, det tror jeg også godt, han ville. Men så er han, altså, så er det, det er han jo vist længe, og det gælder jo alle trænerne, og så skal han på en eller anden måde, altså, det er jo kun, spillerne kan slappe lidt af nu, altså undtagen Mo og især Jælert, for jeg tror, Jælert skal spille, jeg tror ikke, Mo skal i to landskampe. Så der bliver også lidt restitution til dem alle sammen, så det, man skal se det gode i det. Men det er klart, hvis vi kunne spille igen allerede på søndag og møde Nordsjælland i parken, kunne det være sjovt. KBHSV spørger igen om det her med kampprogrammet. Jamen tirsdag, som vi har hørt, det bliver det offentliggjort programmet for mesterskabsspillet. Det håber vi er rigtigt. Yes, jeg tror, at det var ordene for den her særudgave af en slags grundspilsmandagstræneren. Det var en fornøjelse. I lige måde. Nu vil vi pakke grej sammen og tøffe hjem, og jeg vil jo tage på ferie på tirsdag. Du vil lave dit program på DK4, som på torsdag er med Farsam fra BT. Ja, og med en gæststar fra FC København. Nu ved jeg godt, jeg får ballade. Okay. Er ikke FC Københavner, for der er for meget FC København i mit program. Det har der også været hidtil. Nu begynder vi at trappe ud for alvor. Farsam er tordnende neutral. Jeg går, altså Farsam, det er fordi, jeg også lige vil præsentere Oliver Sjøstrøm kommer, som er en meget stor FCK-trøjesamler. Han har en udestue, som hans kone har godkendt, kun med FCK-trøjer og i det hele taget remedier og relikvier fra FC København. Han kommer. Men du nævner Farsam, og det er jo fordi, at Farsam uden tvivl er Danmarks dygtigste transferjournalist, transferguru, bliver han lige fremkaldt, Farsam Abol Hosseini, tror jeg han hedder, som kommer ind og fortæller om sit syn på sportsjournalistik, og hvordan man egentlig finder de her transfernyheder. Han har faktisk lige, før vi gik her i studiet i parken, breaket af Erik Svirtjenko, sandsynligvis skal over spille i, jeg tror det er Houston i ja, USA. Tak for det. Og smutter afsted. Den har Farsam breaket sammen med Lasse Føge, og Farsam er jo mesteren bag Cornelius' skift fra Tyrkiet til Danmark, Torups fyring i FC København. Der er en hel masse af alle de historier, som Farsam har været den første med. Og jeg glæder mig til at spørge ham, hvor helvede får du de historier fra? Og det kan jeg så allerede afsløre nu, at det vil han ikke fortælle dig. Men jeg tror godt, han vil fortælle, hvad for en type kilder det er, han har. Jeg vil lige, inden vi runder af, sige, hvad synes I om Næs, spørger Adam. Og der vil jeg så sige, at når vi sidder og snakker profiler på FCK-holdet, så er der ingen tvivl om, at den allerstørste fucking stjerne, det er Jakob Næstrup. Han har kommet ind, har transformeret det her FCK-hold, uden at få en masse nye spillere osv., har han ændret det mentale fuldstændig. I de første 10 kampe, jeg gentager mig selv nu, der havde man et snit på 1,2 point. I de næste 12 har man haft et snit på 2,5 point. Det er mere end dobbelt så højt. Det er fuldstændig urealistisk højt. Det er, Næs er, undskyld mig, en fucking gave til FC København. Hvis nu vi vinder de to første i medaljespillet, har vi så 2,7? Nej. 2,6? Så har vi, det, og jeg kan ikke huske, jamen nej, jeg kan ikke huske, hvor mange point det er. Fordi nu, fordi, ja, jamen, jeg synes 2,5 er flot, men 2,6, det vil det være. Altså, så skal der jo til at rejses, altså statuer, hvor der bare står 2,6 nedunder. Ja. 30 divideret med 12. Sådan der. Jeg sidder med regnmaskinen. Ja, 30, 36. Vi forlænger programmet med 14. Med en lille matematiktime. Hvis vi vinder de første to kampe, har vi et snit på 2,57. Det kan man så, hvis man runder op. Hvis man fjerner decimaler, går en decimal, så 2,6. Det er 2,57, er der en, der siger, nej, det skal han ikke. Jeg tror, at Næstrup, han bliver den nye Ståle. Jeg tror, at Næstrup, han er her rigtig længe, hvis det bliver ved med at gå godt. Høj, det er nemlig en interessant snak, og så kan det godt være, at vi lige skal udvide med et par minutter, fordi det er klart, at Næstrup, han er hot lige nu. Det er der mange unge danske trænere, der er. Hvor Hjulmands stjerne er faldet en lille smule efter det her grufulde VM, så har vi jo efter, altså der er flere store danske yngre trænere. Bo Svensson, som ikke er helt så ung, men stadigvæk hører til der, og så allermest Thomas Frank og Jakob Næstrup. Er jo meget, meget unge trænere, som selvfølgelig er i kæmpe høj kurs. Der er ingen tvivl om, at Næstrup kunne snilt få en klub i en mindre tysk klub, eller noget schweizisk, eller østrisk, eller sådan noget. Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Det kunne han godt. Men jeg tror, og det er også i forlængelse af, hvad du siger, David, det vil han ikke. Det her, det er et projekt, som han vil blive længe i. Altså, han vil godt lave... Men Næs kunne komme til Schweiz. Hvad fanden skulle han jamen, til Schweiz? Jamen, lige præcis. Hvorfor tror du ikke, han kommer til en stor liga? Jeg tror, ikke han kommer til England. Nej, jeg tror, om en sæson, der er kæmpe fokus på Danmark og på Superligaen og på FC København,
fra Premier League. Der er adskillige profiler. Ja. Ruben Saez, som var assistenttræner i FC København for et år siden, er Premier League-træner nu. Johan Lange render rundt derovre. Brian Riemer er VK, kommet til andre Riemer. Altså, der er det så ikke i England, men alligevel, der er stor fokus. Hvis Næstrup fortsætter det her, så kan han blive top 5 træner inden for 2 år. Men det vil han forhåbentlig ikke. Nej, men så vil jeg sige, det her med England og Premier League, der tror jeg ikke, han er interessant endnu. Altså, der kan vi se, hvordan Thomas Frank, han kommer til en klub, der har en helt speciel historie og meget mere eksperimenterende, nemlig Brentford. Og han har været der nu i 2,5 år. Og nu bliver han så småt, begynder man at sige en lille smule, om han måske skal ind i Tottenham eller sådan noget. Altså, der er et længere indløb, når du skal over i de der kæmpe klubber. Og heldigvis, fordi Næstrup skal ingen steder. Nej, jeg vil godt sige, når jeg skal have en ny Ståle, så mener jeg, at han kunne blive en ny træner, som var her rigtig længe med succes. Det er det, jeg mener med den nye Ståle. Nå, yes, nu skal vi lukke det her show. Det var det grundspil. Hold nu kæft, mand. Må jeg godt slutte med altså at kaste en vingummifisk op i luften? Træner, Gud. Om lidt. Jeg ved godt, hvad du vil gøre med den der. Hvad vil jeg? Du vil gribe den. I munden. I munden med luft. Med det fandme, du æder med at hårdt pres. Hvis du ikke klarer den, så går der 200 kroner fra din betting, vores interne betting konkurrence. Nej. Jeg har set dig gøre det før. Det bliver meget, meget spændende. Det kan I sidde og glæde jer til nu. Du tager til løb nu. Vi starter med at sige tak for et fantastisk grundspil. Vi vender tilbage med stor fornøjelse. Skulle jeg lige sige igen det her med, at man kan tilmelde sig om lidt vores nyhedsbrev ind på vores hjemmeside, FC København, eller kmhsundays.dk/kontakt. I pausen her kommer der 3 interviews med PC, som Stenoge har lavet. Det kan I glæde jer rigtig meget til. 3 afsnit på 3 forskellige dage. Der er stadig vores debatprogram panelet, som ligger på YouTube og Facebook, som heldigvis har fået rigtig meget thumbs up rundt omkring. Se det. 3 kvarter, hvor Stenoge taler med et panel af FCK-fans om forskellige emner. Og så har du lige... Og så er der en, der spørger, Tom spørger, hvornår vi trækker vinderen af vinylpladen. Den er trukket for længst, Tom. Find opslaget, det står forhåbentlig i toppen, hvem der har vundet. Må jeg lige sige, du lægger også et link på Copenhagen Sundays med det interview, jeg lavede med Flemming Østergaard? Ja, det gør jeg også. Forleden. Det gør jeg også. Der bliver masser af guf fra os i landsholdspausen. Og det der interview med Næs, vores talk, skal også nok få lagt ud. Og vi lægger også... som podcast. Vi lægger også vores debatprogram panelet ud som podcast. Masser af guf fra os. Mm. Nu knyder vi næverne. Men hvornår skal jeg gøre det der? Det skal du, når vi har... efter knyttet næve. Så må du ikke lægge den der Unibet på. Nej, det skal jeg nok lade. Den skal først. Ja, det er modtaget. Du skal nok få lov. Du skal nok få dit giant, yes. Vi siger 1-2-3 Forza FC, og så laver du dit... men jeg knytter næve først. Stunt. Ja, det gør du nemlig. 1-2-3 Forza FC. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.